Forældrene i Odense vil i fremtiden få et bedre tilbud end det, man kender i dag med fødselsforberedelse og efterfølgende besøg af sundhedsplejersken. Odense Kommune har været med i projektet En god start sammen, et færdigstrikket koncept, der går ud på at samle kommende og nybagte familier i grupper, superviseret af primært sundhedsplejersker og jordmødre. Det er et forsøg, der har kørt med midler fra Sundhedsstyrelsen og i en meget fast skabelon, et fast koncept. Erfaringerne fra de sidste 2,5 år er faktisk så gode, at vi nu udvider det her til at være ikke bare et projekt, men et bydækkende tilbud. Der skal jo ske det, at vi flytter sammen i nogle forskellige matrikler her i Odense Kommune, sammen med sundhedsplejerskerne, og fremadrettet skal have et tilbud, som retter sig imod familierne, sådan at de i princippet kan opsøge os sammen under et tag. Udover et tættere samarbejde mellem sundhedsplejersker og jordmødre, vil man i fremtiden også lægge vægt på samarbejde og sparring familierne imellem. Forskellen på En god start sammen og traditionel sundhedspleje, det er jo, at forældrene kommer ind her i huset og er sammen med ligesindede. Vi kan bringe vores faglighed i spil og derved bringe snakkene op på et højere niveau, end de vi kunne selv. Men de kan simpelthen så meget sammen. Det er lidt mere trygt. Ja, de har de samme problemer, som I selv har. Ja, også det der med, jamen for eksempel, hvordan får I jeres barn til at sove, og altså, så får man lige nogle fif, hvor man kan sige, at okay, de gør også det samme, som vi gør. Så er det ikke helt dumt, eller ja, få lidt sparring på den måde. Men hvad synes de nye forældre om alle de forskellige fagpersoner samlet på et sted? Så er der jo en ekspert inden for hver område. Så de er gode til at spare med, at så er det den, der ved mest, der svarer på spørgsmål. Der er jo nogle ting, som jordmødre ved mere om eller anderledes punkter i forhold til sundhedsplejen. Så ja, det synes jeg er rigtig godt og rart. Der opstår altså en god synergieffekt ved at samle både forskelligt fagpersonale, mødre og ikke mindst fædre i grupperne. Jeg synes, vi giver dem et meget bedre tilbud, også fordi far bliver medinddraget. Og det synes jeg er utroligt vigtigt, også for fædrene, at de føler, at de er med fra starten af. Jamen, han er jo også en del af det her. Jo. Han skal jo være forældre, jo. Ja. Så det er jo lige så spændende for ham. Sundhedsplejen har store forventninger og vil på baggrund af erfaringer fra projektet gå i gang med at optimere indhold og forløb, så alle nye børnefamilier i Odense kan få den optimale start. Og så ligger man rigtig fint her. Og nogle børn kan brokke sig, men så bare fat mod, bliv ved. Hvis vi fremover kommer til at arbejde intens sammen med sundhedsplejerskerne i et distrikt, så kan man måske også lidt nemmere fange dem, som har brug for lidt ekstra backup.